Nå for søren, er I allerede? Det var sørme tidligt. Skal vi så ikke bare gå i gang? Først skal vi have noget stemningsmusik. Jeg har jo været så fræk at snyde hjemmefra og lavet en video over de materialer, vi skal bruge under dette lille projekt. Den specifikke fordampningsvarme er defineret ved, at mængden af energi, der tilføres, lige med mængden af energi, der bliver brugt til at skifte tilstand fra vand til damp. I dag skal vi snakke om tilstandsformer og den bestemmelsen af den specifikke. Det kan jeg sgu ikke. Du kigger så sjovt på mig. Det er du begyndt. Sluk lige.